Seksuel umoral. Overordnet set er sex ikke forkert i Det Gamle Testamente. I skabelsesberetningen i 1. Mosebog kapitel 1 befaler Jahve, som Gud hedder i Det Gamle Testamente, ganske rigtigt de netop skabte mennesker at blive frugtbare og talrige, så de kan fylde hele jorden. Den opfordring gentager Jahve efter den store oversvømmelse i 1. Mosebog kapitel 9. Set i det perspektiv, er der ikke bare ikke noget forkert i at dyrke sex, nej, det er ligefrem en pligt, for uden sex ingen børn. At sex er godt, fordi børn er godt, passer meget godt med den generelle opfattelse i Det Gamle Testamente. Tænk bare på stamfaren Jakob, der dyrker sex med sine to koner, Lea og Rakel, og med deres to slavinder, Silpa og Bilha, så han kan få så mange børn som muligt, en Mosebog kapitel 28-29. Et andet godt eksempel på en mand, der har mange koner og mange børn af kong David, se for eksempel 2 Samuels bog kapitel 3,1-5 og 5,13-16. Det Gamle Testamentes fokus på børn og frugtbarhed er ikke ensbetydende med, at sex ikke også kan og må være sjovt. Hvis man læser en tekst som Højsangen, hvor et elskende par skiftes til at henrykkes over hinandens kroppe, kan man ikke være i tvivl om, at sex og begær er vidunderligt og berusende, også i Det Gamle Testamente. Men netop fordi sex er sjovt, er sex også til tider problematisk og farligt. Det Gamle Testamente afspejler en patriarkalsk kultur, hvor kvinders seksualitet overvåges omhyggeligt, fordi det er vigtigt at vide, hvem der er far til børnene. Denne restriktive holdning til især kvindelig seksualitet kommer til udtryk i mange forskellige typer tekster, for eksempel i en lovtekst som 5. Mosebog kapitel 22, hvor der er dødsstraf for en ung kvinde, der viser sig ikke at være jomfru på sin bryllupsnat, og hvor ægteskabsbrud ligeledes straffes med døden. I de fortællende tekster sker det ganske ofte, at mænd kommer i vanskeligheder, fordi de begærer en kvinde, de ikke er gift med, eller som tekstens forfatter ikke mener, man bør gifte sig med. I Dommerbogen kapitel 13-16 kommer kraftkælen Samson gang på gang i vanskeligheder, fordi han har en svaghed for smukke filisterkvinder, og både kong David og hans søn, Amnon, begår forfærdelige forbrydelser i 2. Samuels bog kapitel 11-13, fordi de har forelsket sig i en kvinde, de ikke har lov til at få. I fortællingen om Samson er det den smukke Dalila, der bliver heltens endeligt, og i Ordsprogenes bog kapitel 5 og 7 kan man læse om den fristende og forførende, fremmede kvinde, som man skal holde sig langt fra, fordi hun lokker de unge mænd lige lukket ned i dødsriget. Forfatterne til Det Gamle Testamente er altså godt klar over, at sex både kan være farligt og fornøjeligt, og at det er en nødvendighed, hvis menneskeslægten skal videreføres. Det er denne dobbelthed, der går igen i fortællingen i 1. Mosebog kapitel 3, hvor Adam og Eva spiser af frugten fra kundskabens træ og bliver smidt ud af Edens have. Den intellektuelle udvikling, som det at spise fra træet, der giver viden om godt og ondt, synes at indvarsle, beskrives i teksten snarere som en seksuel modningsproces eller opvågnen, hvor manden og kvinden pludselig opdager, at de ikke har noget tøj på. De har på en eller anden måde mistet deres uskyld, og den virkelighed, de som straf kastes ud i, er præget af hårdt arbejde, børnefødsler, forgængelighed og død. Det er menneskelivet, som vi kender det, på godt og ondt, og det omfatter også seksualiteten på godt og ondt. Der er intet græsk eller hebraisk ord i Bibelen, der præcist henviser til sex før ægteskabet. Bibelen fordømmer uden tvivl ægteskabsbrud og seksuel umoralitet, men anser sex før ægteskabet for umoralsk. Ifølge 1 Korinther 7, 2 er svaret klokkeklart, ja, men for at undgå utugt skal enhver mand have sin hustru og enhver kvinde sin mand. I dette kapitel siger Paulus, at ægteskab er kuren imod seksuel umoral. Det 1. Korinther 7,
2 i essensen siger, er, at fordi mennesker ikke kan styre sig, og mange derfor har umoralsk sex uden for ægteskabet, så burde de blive gift. Derefter kan de opfylde deres længsler på en moralsk måde. Siden sex før ægteskabet betegnes som seksuel umoral i 1 Korinther 7:2, så handler alle bibelvers, der fordømmer seksuel umoral som syndigt, også om sex før ægteskabet. Sex før ægteskabet er inkluderet i den bibelske betegnelse for, hvad seksuel umoral er for noget. Der er mange skriftsteder, der kalder sex før ægteskabet for en synd, Apostlenes Gerninge 15:20, 1 Korinther 5:1, 6:13, 18, 1:0, 8:2. Korinther 12:21, Galaterne 5:19, Efeserne 5:3, Kolossenserne 3:5-1. Thessaloniker 4:3, Judas 7. Bibelen taler for, at man afholder sig fuldstændigt fra sex før ægteskabet. Den eneste form for seksuelt forhold, som Gud accepterer, er forholdet mellem mand og kone, Hebræerne 1:3-4. Når det drejer sig om sex, så fokuserer vi alt for ofte på den del, der handler om forplejning, og ikke så meget på den del, der hedder formering. Sex er en nydelse inden for ægteskabet, og Gud har designet det sådan. Højsangen og mange andre bibelpassager, såsom Ordsprogene 5:19, beskriver klart, at sex er en nydelse. Men det par, der indgår ægteskab, må også forstå, at Guds formål med sex inkluderer at skabe børn. Derfor er sex før ægteskabet forkert på 2 måder. De vælger en nydelse, der ikke er designet til dem, og de risikerer at skabe et liv uden for familiens struktur, hvilken Gud ønsker for ethvert barn. Selvom det praktiske aspekt her ikke har at gøre med, hvad der er rigtigt eller forkert, så ville der være langt færre kønssygdomme, aborter, ugifte mødre og uønskede graviditeter og langt færre børn, som voksede op uden begge deres forældre, hvis Bibelens budskab om sex før ægteskab blev respekteret. Den eneste holdning, Gud har til sex før ægteskab, hedder afholdenhed. Afholdenhed redder liv, beskytter børn, giver seksuelle forhold deres rette værdi, og, vigtigst af alt, så er det Gud. Derfor forlader en mand sin far og mor og binder sig til sin hustru, og de bliver et kød. Den samme formulering finder vi igen i Matthæusevangeliet, kapitel 19, vers 5 og Efeserbrevet, kapitel 5, vers 31. At forlade, at binde sig til at blive et kød skal forstås som en handling, som foregår næsten samtidig. På den tid, hvor ordene her blev skrevet første gang, var det, at en mand flyttede fra sin fars og mors hus og bosatte sig sammen med den kvinde, han havde fundet til ægtefælle et offentligt og juridisk gyldigt tegn på, at nu hørte de to sammen, de var gift. Derfor kan vi ikke sige, at når en mand og kvinde bor samme uden at have papir på ægteskabet, er det synd. Men efter de lov, vi har i dag, må vi lave et ægteskabbevis, så det juridisk set er bindende, ellers kan vi få mange problemer omkring arv og ejerskab osv. Ordet at binde sig til forklares og forstås bedst ved at forestille sig 2 stykker papir, der limes sammen. Så tæt er 2 mennesker, der er gift med hinanden. Derfor er ægteskabet også tænkt som et livslangt løfte om evig troskab over for den anden. På den baggrund skal seksualiteten udfolde sig mellem de 2. Et andet sted, hvor Bibelen taler om sex, samleje og ægteskab, er i de 10 bud. Det 6. bud hedder, du må ikke bryde et ægteskab. 2. Mosebog, kapitel 20, vers 14, det nævnes også mange andre steder i Bibelen. Du kan selv se efter i noten til verset. At bryde et ægteskab betyder for det første at lade som om, man er gift. Det vil sige at gå i seng med en uden at være gift med vedkommende. For det andet betyder det at gå i seng med en anden, end man er gift med. For det tredje betyder det at gå i seng med en, som er gift med en anden.
Her er det igen sat på spidsen, ægteskab, livslang troskab og elskov kan ikke skilles af. Hvis vi prøver at tage seksualitetselementet ud og dyrke det uden de to andre, så bliver det forkert i forhold til det Gud havde tænkt fra starten. I Johannes evangeliet, kapitel 8, vers 1-11 hører vi om en kvinde, der bliver grebet på fersk gerning i ægteskabsbrud. Der er nogen, der finder hende, mens hun er i seng med en mand, hun ikke er gift med. De stiller hende over for Jesus, for at han skal dømme hende til at blive stenet. Det er meget bemærkelsesværdigt, hvad Jesus gør. Han rokker ikke en millimeter ved det faktum, at ægteskabsbrud er synd, men samtidig siger han, at selv den, der ikke har begået ægteskabsbrud, ikke er syndfri. Den omsorg og forståelse, som Jesus viser kvinden her, kan vi lære meget af. For en ting er at vide, hvad der er rigtigt og forkert. En anden ting er at leve efter det. Det er vigtigt, at vi hjælper hinanden og snakker om det, vi synes er svært ved at leve efter, hvad Bibelen siger. Du kan finde mange flere steder, hvor Bibelen taler meget positivt om det seksuelle samliv mellem mand og hustru i ægteskabet. Gud har skabt det seksuelle samliv lige så godt og pragtfuldt som alt andet, han har skabt. Og det han har skabt, vil han også passe godt på. Derfor har han placeret det seksuelle samliv inden for ægteskabets ramme. Det vil derfor sige, hvis vi lever i seksuelle umorale ting så som homoseksualitet, sex ved siden af ægteskabet, sex med dyr, vil vi ikke have Guds velbehag, men er ulydige over for Gud fra, og vi kan derved gøre ham både såret og vred over, vi ikke underordner os ham og hans ord til os. Når vi har sex med andre, binder vi os til dem, det er uanset om vi begår ægteskabsbrud eller umorale seksuelle forhold. Kristen betyder Kristus ens. Vi kan ikke sige kristne, hvis vi ikke følger Herren Jesu befalinger og vejledninger omkring vores liv. Hvis vi som er kristne har den første kærlighed til Gud, hvorfra i vores hjerter, kan vi ikke gå imod Gud, vorfars regler omkring seksuel umoral. Vi kan ikke tilpasse os den her verdens ånd og måde at leve på, heller ikke omkring seksuel umoral. Hvordan vil vi sige, vi ærer Gud med kroppen, om vi lever imod, hvad Guds ord siger? Hvordan vil vi sige, Bibel er Guds ord, hvis vi ikke er ordet gøre? Hvordan vi beder fader, hvor ærligt, om vi ikke tillader Guds vilje ske i vores liv? Amen.